Jeg er i Osaka nu. Og det er Osaka Castle, der er deroppe. Det er rigtig fedt. Nu skal jeg lige se, hvor jeg står. Nu er vi her i Osaka, og jeg har købt nogle ting. Og derhen, der er vi The Running Man. Der er rigtig mange mennesker derhen. Men først skal vi have noget mad. Vi har købt sådan nogle små kiks, som man kan fodre dårdyrene med. Men de gider ikke rigtig at have den. Altså. Yay! Nej, okay, jeg skal nok lade være. Ja. Okay, hvordan synes du, den var fra 1 til 10? Det tager jeg som en 5. Og så et lille Windows XP i baggrunden. Det der med de der skyer på, og det er ret sjovt. Det er fedt nok tempel der. Så er der derovre. Der. Nu kan en fed bil derhen. Det er tempel. Det er ret fedt. Det er fandme en fed måde at vise, at der er nuder herinde. Hvis du går lidt væk fra, så ligner jo bare sådan. Det er ret fedt. Jeg købte en af de der chien, man kan købe. Mad det her. Og så burde der være ost inde i. Nej, vi kører ind i et mørkt sted. Eller sejler ind i et mørkt sted. 左側の洞窟は先ほど見た西口からこちら側へと続いております。Ej, hvor er det blåt, det vand. Det er virkelig blåt, det her vand. 海底火山の噴火で降り積もった火山灰などの層、弱いところから削られ、ついに天井が崩れ落ちて出来上がった天然の天窓です。洞窟の奥
var den fed, mand. Nej, den går for en forkert vej. Nej!